første omgang, så råber I lige jeres rygnummer, når I kører forbi. Det nummer, I har fået, det råber I lige til dem derovre. Så hvis I kommer i en samlet klub, der er lige til at begynde med, så kan det godt være svært for dem at fange jer alle sammen. I skulle helst have registreret alle omgange. Godt. Er der nogen, der er i tvivl om noget? Der er noget med, at halvdelen... hvem var det, der skulle... var ikke det? Er det bare blandt? Ja, okay. Det finder de ud af. Ja, det er godt. Det finder de ud af. Men det er sådan, at de første 5, dem har... De første 4, fra 1 til 4, dem har Dina, og resten har Gea. Ja, det finder de ud af. Godt, vi er klar. God tur. Ja, du kører bare med, så får du et nummer næste gang. Det kan du godt nå. Bare kør med den, så ser du lige omgangen. Nummer 1! Den er så glad for det. Er Morten med der? Det så rigtig Morten. Ja, godt. Det er så, Rune. Ja. Er du klar over, det er nummer 13? Ja, jeg styrer dig. Ja, det er godt, Morten. Det er godt. Du får fjerdeplads. Næsten nummer 1. Arbejde foran der. Det er bedre at forstå. Film, typisk. Han drønter her cykler. 7. Hvad har jeg? 7. Det er højt. Hvordan går det, herre administrator? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke. Jeg gider. Skal du have noget saft? Er vi klar? Er vi klar? Ja, vend af John, vend af John. Må vi lige få dig på kameraet? Hey, hvor er du henne? Du. Det er mange. Hvor mange har du cyklet? 13. Kun. Og jeg kan dog nok løfte bilen. Hvad? Når jeg skal sparke dig. Bare kram så din dog her. Jeg skal blive fast af. Nej. Hallo, John. Jeg skal spørge Jannik, om du egentlig er, der kan bytte med ham. Ja. Sæt dig. Og så der. Tak. Det er lige sådan, jeg Jannik, så skubber du lige mig i gang nu her. Så har jeg da mulighed for lige at nå en omgang mere, inden vi holder. Skal vi skubbe den i gang? Øj, vent lige lidt. Ja. Nej tak, ikke lige nu her. Nej, han skal Bare bliv ved. Men løb der lige
værste, jeg overhovedet. Det var godt, da. Det er lidt svært, men du ikke drikke. Jeg kan ikke rigtig nå dernede. Så skal vi have en kop kaffe igen, og så kan jeg regne ud, at sådan... Jeg er overhovedet ikke træt. Det er jeg heller ikke. Jeg vil gerne have et glas snart. Jeg er overhovedet ikke træt, Jannik. Gør det, så du ved det. Altså, så må jeg vinke fra nu af. Dem, der kommer nu, de skal bare lige rundt igen. Men er det sidste omgang til den? Nej, det skal det ikke. Ja. Er det sidste omgang nu? Er det der sidste runde, mor? Ja. Jeg vil svinge. Nej. Hvad betyder det? Slut, sagde jeg. Nu slutter de snart. Du kan lige nå at tage din sidste runde. Nej, det gider jeg ikke. Jeg vil godt spille lidt frem til næste år alligevel. Kipper på godt, sådan. Ja. Så fik jeg lige væske i min øresnegl, at jeg skulle tage den der halvrunden herfra. Det skal jeg lige se. Godt. Så skal vi have sådan en til at trække her. Hvad skulle vi lige finde til det? Jannik. Ja, vi kunne lige tage Jannik. Han sidder så tæt på. Luk øjnene. Luk øjnene. Ja. Så tag nummer 1. Nummer 11. Det var ikke 2 indtaler, Jannik. Det var Det 1. var Og det er jo Salvius. Hvor er det? Salvius, hvor har vi ham hen? Salvius. Ja, prøv at cykle det. De omgange, du nu cyklede. Nu kan jeg ikke huske mig, at det var. Værsgo. Han synes Det var hold omgang. Og I skal begge to svare, selvom